Hej børn. Nu skal jeg fortælle jer en historie fra det virkelige liv. Det var i 6. klasse. Ja, så begynder timen. Se Hassan, jeg har lige fået et nyt spil. Læg jeres bip-bip-spil væk. Hej Hassan. Og Hassan og Brian, ti stille. Brian, jeg kommer efter dig. Hassan, shh. Du har en stor pik. Brian, jeg slår dig. Hassan, nu tager du stille, ellers så ryger du ud. Du har skidt i bukken. Hassan, så er det ud. Og så kan du sige mæh. Gjorde han det altid det ude på Ja, gangen? mere. Mæh. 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 Mæh.